Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag, for i dag der skal jeg introducere vores nye hudplejeserie, som er SkinCeuticals. SkinCeuticals er et medicinsk hudpleje-brand, som har 30 års erfaring. De specialiserer sig i antioxidanter, og er der noget, som jeg synes, jeg har manglet, så er det antioxidanter. Fordi antioxidanter er ekstremt vigtigt, når man lever med forurening, og når man sidder foran en computerskærm, så sker der nogle reaktioner i huden, som kan give en masse skader, og med antioxidanter kan vi altså forebygge de her skader i huden. Fordelen ved SkinCeuticals produkter, det er, at de er stabiliseret. Så det vil sige, at når du åbner flakonen, så selvom der kommer luft ind, så kan det ikke oxidere. Det kan ikke blive ødelagt. Det vil sige, at når du putter det på huden, vil det altid have samme kvalitet fra day one til den sidste dag. På den måde vil man altid have et kvalitetsprodukt på huden, som giver dig beskyttelse. Andre produkter, når der kommer luft ind, så bliver de neutraliseret og oxideret, og så står du egentlig bare og putter noget creme i ansigtet, som ikke rigtig virker. Det problem har vi ikke med SkinCeuticals.